nået den grænse, hvor at vi siger, jamen vi har simpelthen bare ved at tage for mange hjem. Vi kan ikke engang uddanne vores egen, for vi kan ikke engang skaffe praktikpladser til vores egen. Og dermed kan vi heller ikke skaffe praktikpladser til indvandrerne, og derved kan vi så heller ikke uddanne indvandrerne, og derved kan vi heller ikke integrere dem. Jo, man skal have en grænse. Nej, jeg mener ikke, vi har nået den grænse, og jeg tror slet ikke, det handler om praktikpladserne. Praktikpladserne, det er bare et tegn på, at vi ikke er gode nok til at satse på vores uddannelsessystem, som kan være en del af integrationen. Uddannelsessystemet er selvfølgelig også for danske unge, men det her med praktikpladserne, det handler jo ikke om, at det er indvandrerne, der har taget praktikpladserne, og derfor er vi nået en grænse, så derfor så skal vi ikke have flere indvandrere, fordi nu er der ikke nok praktikpladser. Det, at man mangler praktikpladser, det handler om, at VKO har fejlet i at løse den økonomiske krise. Det handler om, at man ikke er god nok til at oprette praktikpladser, og man er ikke god nok til at erkende, at uddannelse er det aller vigtigste for Danmarks fremtid. Man kan oprette flere praktikpladser ved f.eks. at have det, der hedder skolepraktik. Det betyder, at man ikke nødvendigvis skal finde en praktikplads ude i erhvervslivet. Det her handler godt nok ikke sådan nødvendigvis om integration, men når du spørger til, hvad de svarer på det. Og så kan man oprette praktikpladser ved at sige, at kommunerne og det offentlige, når vi vil have bygget et eller andet igennem det offentlige, så stiller vi nogle krav til de virksomheder, vi ansætter til at bygge det, om at de skal tage et eller andet antal lærlinge ind. Så det her med praktikpladser handler altså ikke om, at vi har fået for mange indvandrere, der tager praktikpladser. Det handler i bund og grund om, at regeringen ikke har en god nok politik til at løse det her kæmpe problem med, at unge ikke kan få en uddannelse. Men nej, hvis spørgsmålet går på, om vi har nået den grænse, det tror jeg ikke, vi har. Jeg tror, at det danske samfund er enormt ressourcestærkt, og at vi har mulighed for at integrere flere, end vi gør i dag, og gøre det bedre, end vi gør i dag. Tak for det. Så har jeg også givet til hende. Det er tidskrævende. Hvad? Ja, okay. Kom med. Vi snakker hele tiden om, at det er borgernes ansvar, det er samfundets ansvar, det er regeringens ansvar, det er erhvervslivets ansvar, alle de her mennesker bliver integreret. Nu er jeg selv vokset op i en familie, hvor vi har haft eget firma, og har også set de her rigtig, rigtig mange ansøgninger. Vi har sagt ja til, at de kommer hos os, og vi vil gerne have en samtale med dem, og op mod 60% af de her, de møder aldrig op til en samtale. For mig er det virkelig lidt som om, at der er en del, der ikke har lyst til at integrere sig, og det her også, det er nok et sidespor, men også de her folk, som stadig sender børn tilbage til det land, hvor de oprindeligt kommer fra, for at blive opdraget. Hvad skal vi gøre med dem? Det kan jo ikke. Altså, er det vores ansvar, at de ikke vil? Så må jeg lige bede dig om, hvis det er et spørgsmål til hele panelet, så må det lige være lidt mere præcist. Det præcise spørgsmål. Er det vores ansvar, at overtale de her folk, der ikke vil? Fra venstre mod højre. Julie. Jamen, du prøver jo fat i et punkt, som vi også er nødt til at kigge på i det samfund, vi har nu. Og du ved godt ved, at der er rigtig, rigtig mange, og det er jo især kvinder, der får kontanthjælp uden rent faktisk at stå til rådighed af samfundet. Og der har man jo det, man kan være meget uenig med det, hvad man skal gøre ved det, men sådan noget som, man skal dokumentere, at man faktisk står til rådighed for samfundet, det synes jeg er en god ting. For så må vi sige, at de kvinder, der rent faktisk er hjemmegående, jamen de skal ikke kontanthjælp. Og så hvis man beslutter sig for at være til rådighed for samfundet og modtage en eller anden form for ydelse, så skal man også rent faktisk vise, at man står til rådighed, og bare på et eller andet tidspunkt i sit liv faktisk kan stifte bekendtskab med arbejdsmarkedet. Apropos med... vi skal lige holde så meget frem til spørgsmålet, fordi vi er her. Det er i orden, ja. Ganske kort, Emilie. Altså det her med den manglende løsning integration, jeg tror, at der er to sider, man skal kigge på. Jeg tror, den første hedder: skaber vi nogle rammer, der gør, at man har lyst til at blive integreret i det danske samfund? Vi skal have, altså, hvis man har en retorik, der hedder, du er ikke rigtig velkommen, vi vil ikke rigtig have dig, hvor meget har man så lyst til at bidrage til det danske samfund? Det tror jeg er den første ting, man skal kigge på. Den anden ting er, at selvfølgelig, hvis folk ikke har lyst til at blive integreret i det danske samfund, hvis de ikke vil acceptere de grundlæggende værdier, som vi bygger vores samfund på, nej, så skal de ikke være, og derfor skal vi netop give folk mulighed for at rejse tilbage. De skal altså ikke være tvunget til at bo i Danmark, fordi de ikke har råd til at bo i deres eget land. Men for eksempel ældre mennesker, som har boet her i mange år, kommer fra lande, der nu er blevet stabile at leve i, skal have mulighed for at rejse tilbage med det, der hedder en repatrieringsordning, hvor de altså får penge, sådan at man har mulighed for at overleve i sit eget land.
at etablere sig i sit eget land. Så vi skal også give mulighed for, at folk, der ikke har lyst til at være en del af det danske samfund, de får mulighed for at rejse ud igen. Tak. Lars? Jeg er grundlæggende enig med hvad Julie sagde om, at overførselsindkomster ikke er borte, men man skal ikke bare have penge. Men jeg synes også, at repatrieringsordningerne er potentielt, ja, i hvert fald problematiske, hvis folk formår at udnytte dem sådan, at man rent faktisk kan rejse sig ind og sige, nej, jeg har ikke lyst til det, jeg går igen, og så tager man kassen med sig. Det er et problematisk måde at lade tingene fungere på. Så nej, altså hvis ikke man vil, for det er jo netop ikke i høj grad den enkeltes ansvar og vilje, så må der i sidste ende blive lukket for kassen. Okay. Tak for det. Karin? Jeg synes, det er særligt, hvad hedder det, du fortæller om familier, der sender deres børn, eksempelvis deres piger, til hjemlandet for at blive opdraget. Det er noget, der sker, kan det. Og det er et forfærdeligt indtryk, vi får af det. Fordi at det bekræfter desværre de enkelte tilfælde, der er af det. Nogle af de fordomme og nogle af de frygter, vi har. Og det er klart, det skal vi tage alvorligt. Og jeg tror ikke, at repatrieringsordningen er svaret, fordi den viser nemlig lidt, at folk de bare ikke er ønsket. Jamen, hvorfor skulle de have lyst til at blive integreret, hvis de ved, at en central del af den her regeringens førte integrationspolitik, at de vil blive værdsat mere, hvis de bare hopper afsted igen? Nej, i stedet for skal vi vise, at vi tager ansvar for de her mennesker. Vi skal vise, at ja, det kan godt være, at du er måske har en traumatiseret baggrund, måske i form af, at du kommer fra et sted, der er krigshavet. Det kan man da ikke sige. Og måske har dig i din familie, særligt måske hvis du er en hjemmegående husmor, ikke haft en særlig dybegående dialog med resten af dit samfund. Du har ikke simpelthen følingen med, hvor du er. Men så er det måske der, vi skal starte. Frem for bare at smide folk afsted igen, og frem for at distancere dem, og skal sige, smide dem endnu længere ud på ud i fattigdom eksempelvis. Endnu længere ud på landet. Det går simpelthen ikke. Vi bliver nødt til at tage ansvar for mennesker med alt, hvad de indebærer. Tak. Thomas, sidste kort kommentar. Ja, det oprindelige spørgsmål det var, om det er vores ansvar, at vi har mennesker her, der ikke vil integreres. Og ja. Det er det ikke. Løsningen på det er, at vi lader være at skabe mulighed for, altså grunden til, at de er her, det er, fordi det er attraktivt at være her. Man lader være med at have et velfærdssamfund, der gør, at der er mennesker, som ikke vil være en del af samfundet her. Det er altså, at man har mulighed for at få fat i alle de her ydelser osv., det er det, der gør, at der også er mennesker, som ikke vil integreres. Hvis den mulighed ikke er der, så kommer der kun mennesker, der vil være her, der har nogle andre grunde end ønsket om kontanthjælp til at komme til Danmark. Så vi skal lade være at skabe mulighederne for, at det sker. Ja, tak for det. Så næste spørgsmål om publikum. Det var Rasmus, døde ikke? Frederik. Der er så mange spørgsmål lidt i tid, det er jo helt trist. Jeg hedder Frederik, jeg er ikke medlem af Liberal Ungdom, som mange andre ellers er. Det er i forhold til jeres folder, Thomas. I forhold til den der, jeg vil gætte på, det er en CEPOS-undersøgelse eller noget, hvor staten føler mindre indvandrere bedre uddannet i USA i forhold til Europa, at de får højere lønninger. Altså det vil så sige, folk, der har opholdstilladelse, ikke også? Og du vil svare mig for det, fordi så vidt jeg ved, så er det ret kummerlige vilkår, hvis du kommer som ulovlig til USA og lever. Ja, altså det man kan sige, der grundlæggende her, det er, at det er, at du har større mulighed for, at, altså i USA og blandt andet også i Canada, hvor i Canada har man jo det her princip om, at kasserne som udgangspunkt er lukket, altså som gør, at der, jeg ved ikke, hvem der har lavet undersøgelsen, men der er undersøgelser, der viser, at så kommer der også mere mennesker, der vil noget for samfundet. Altså, og det er jo, altså, det er jo det, vi gerne vil. Det er derfor, vi argumenterer for, at man skal lukke kasserne og åbne grænserne, fordi vi har brug for de her mennesker på arbejdsmarkedet, men vi har ikke brug for flere på kontanthjælp. Okay.